Velkommen til min lille strikke-podcast, min lille YouTube her. Jeg er Knit by Heart, jeg hedder rigtigt Marianne, men jeg hedder knitbyheart.dk på YouTube og på Instagram og alle andre steder. Hvis ikke du har set med før, så fedt, du har fundet vej herind. Og til jer, der har set med før, fedt, I bliver ved med at se med, det er skide fedt. I dag kommer som sædvanligt til at handle om alt det, jeg ikke har fået gjort færdigt. Men det bliver også sådan lidt en lille erkendelsesepisode. Af at jeg skulle nok have mistet overblikket en lille smule. Men det prøver jeg at råde bod på. Og så bliver det en episode om steder, jeg har været ude at se. Sammen med Joy og Nana. Nana fra min strikkeklub og Joy fra I'm Just Joy. Eller Hygge og strik med Joy, tror jeg, den hedder. Så kan jeg huske det. Så er der også giveaway-tid. Skal jeg fundet en vinder af de her 2 musenøgler, som jeg lagde op sidste gang, hvor man skulle skrive en lille kommentar. Dem skal vi have fundet en vinder af. Og så skal vi trykke en ny vinder og skramle, undskyld. Det bliver en gengangspræmie, fordi at nu har jeg i meget lang tid forsøgt at få fat i hende, der vandt uden held. Så er jeg nok nødt til sådan ligesom fremadrettet at ligesom sige, man skal skrive, og det skal man gøre sådan, altså forholdsvis hurtigt. Den har hængt lidt længe, og det kan godt mærke, at det begynder sådan lidt, hvad gør jeg? Og så har jeg prøvet på Instagram at eftersøge en venner og sådan noget, men det er jo ikke til, fordi folk hedder ikke altid det samme på YouTube som på Instagram og sådan noget. Så jeg skal nok prøve at stramme en lille smule op omkring det her giveaway-hejs. Men det kommer jeg til, når jeg kommer til giveaway. Allerførst, så det her med de her ture, vi har været på. Joy og jeg, vi efterlyste jo garnbutikker, man kunne tage ud og besøge, og vi har været afsted igen. Første gang, der har jeg glemt at tage det med, jeg købte, så jeg pauserer jeg lige. Så fik jeg lige taget en tur under trappen. Det skulle være sundt, har jeg hørt. Nå. Joy og jeg var på besøg inde hos Amrit Strik i tirsdag i efterårsferien. Fordi Henriette fra Strik og Sludder, hun kom ind og holdte meet and greet. Det var ganske hyggeligt. Det var faktisk ret godt besøgt, og det var meget hyggeligt at hilse på andre mennesker og komme ud og strik med andre. Det var altid hyggeligt. Og faktisk så var der jo sådan en sød dame, der sad ved siden af mig, som sagde, at hun så også min podcast. Hold op, det er faktisk, at jeg har mødt nogen, der rent faktisk ser med. Så det var også lidt sjovt at prøve det. Det var super hyggeligt at være derinde. Kaffe og kage, der manglede ikke noget. Meget sådan for sådan en som mig egentlig lidt overvældende at skulle kigge på garn, samtidig med at der var rigtig mange mennesker, jeg også gerne ville hilse på, at vi skulle snakke og sådan noget. Så det var, at jeg var rundt og kigge, men jeg fik ikke sådan købt super meget garn. Jeg fik købt et enkelt nøglegarn, det er jo ikke fordi det er så meget, men jeg vil lige vise jer, fordi det er simpelthen så fint. En lille julestrømpe. Jeg tænkte, jeg skal prøve det der kaskade. Det kan det ikke hedde, det hedder Cascade Yarns. Jeg ved det ikke. Det er også lige meget. Der er sådan noget strømpegarn, sådan noget selvstridt, noget man kan sådan lige se her. Jeg skal lige dreje det rigtigt, hvordan det bliver strikket op. Den synes jeg faktisk var rigtig fin, så jeg tænkte, et par julestrømper kunne jeg altid bruge, og så var det bare stjernebilligt. Jeg tror, var det 54 eller 59 kroner for sådan et nøglestrømpegarn her. Og nu kan man jo ikke mærke kvaliteten gennem kameraet, men jeg siger jer, det er blødt. Det er lige før. Jeg er meget, meget stiksart normalt, men det er lige før, jeg bare har lyst til at have det på alle steder. Så det var mit ene indkøb. Jeg skal helt klart derind igen og kigge en dag, hvor jeg sådan lige ikke skal alle mulige andre ting. Så det var det indkøb inde ved Amrit. Og så købte jeg de her, jeg ved ikke, om I kender det her Pacific Knits Company, eller Co, eller hvad fanden det hedder, som har sådan noget doodle cards. Jeg har købt rigtig meget af det online, som jeg så bare får ud som sådan en pdf, så man kan printe. Men også se, at de har de her decks, card decks, det troede jeg ellers, det var sådan noget, man havde i sådan nogle af de der fancy spil. Min søn, han har spillet nogle gange sådan noget, der har man også card decks, men det har man åbenbart også i det her doodle hejs. Det der lys der, det glemmer jeg bare hver eneste gang, så prøv at se, nu ruller jeg lige ned igen her. Det er sjovt, ikke? En eller anden dag, så lærer jeg det.
se, om jeg kan finde mit gardin. Og det er så teknisk det hele, det skal ikke til at helt ud af. Og jeg sidder i sofaen. Luk. Får jeg lige lidt brum. As usual. Det er jo det sædvanlige. Nå. Men anyways, så købte jeg en Monster Doodle card deck. Jeg tænkte, det var meget passende her til Halloween. Og jeg skal lige have mit vat ind. Jeg kan ikke engang holde ud at høre min egen stemme længere, så har lige et vat i det dårlige her. Det er faktisk også derfor, jeg er blevet klippet. Fordi så skal jeg ikke rende rundt med det der pandebånd hele tiden, som var lidt varmt. Så nu har jeg fået hår, der lige kan dække det, så kan man ikke se, at jeg har min lille vat i. Og nogle gange kan man godt se det, men ikke så tit. Og så fordi det var dejligt med lidt luft til nakken. Men anyways, jeg købte den her kort på Monster-ting, som jeg tænkte, det lige skulle passe til Halloween. Jeg kan afsløre det Halloween lige om lidt. Jeg kan afsløre, at jeg får dem sgu nok ikke brugt i år, men så har jeg dem til næste år. Plus det der ark, jeg engang købte for lang tid siden online, hvor jeg også har dem i. Og så købte jeg, nu skulle jeg prøve det, Xiaogu-pinden. Jeg kan ikke engang udtale det ordentligt, det er også lige meget. Jeg købte, nu får jeg kun se en, fordi den sidder jo allerede på et projekt. Jeg købte en 225, som jeg tænkte, jeg skal bruge til strømper, sammen med wiren til. Og så tænkte jeg, nu skal vi prøve af. Og jeg er sgu allerede begejstret. Det må jeg sige. Det i hvert fald til små strømper. Nu vidste jeg mig alligevel var. Til små strømper, der tror jeg i hvert fald, jeg har overgivet mig til de der pinde der. Ja, så lad os tage strømpen med det samme. Men det er egentlig fordi, jeg vil faktisk have startet med at vise jer noget, fordi en af grundene til, at jeg ikke rigtig er blevet færdig med noget andet, det er fordi, jeg har meldt mig på en teststrik. Nu springer jeg det igen, beklager. Mette Hvidtved har lavet et nyt sjal, som jeg tænkte, det var ganske fint. Det vil jeg gerne prøve at strikke, og det vil jeg gerne lave en teststrik på. Og det har bare taget monster lang tid. Det er virkelig, virkelig mange drejet ret og drejet vrang, og jeg har simpelthen ikke fundet en teknik på det der drejet vrang endnu, så det tager bare virkelig lang tid for mig. Og jeg havde jo også lovet, at det her sjal skulle have første prioritet, så jeg ikke skulle strikke på andet, mens det stod på. Problemet er bare lidt, at når jeg ikke har fået den her ordentlige teknik, så sidder jeg bare så skævt, så min tommelfinger og min albue kan slet ikke strikke ret meget på det her sjal. Det er sådan, at jeg tager frem, når jeg sidder i sofaen om aftenen, men jeg kan ikke, og det er jeg virkelig ked af, for jeg lovede jo at gøre det. Jeg har skrevet til Mette Hvidtved, som er designer, og sagt, at det er sgu noget lort. Jeg strikker på det så meget jeg kan. Jeg har holdt pause et par dage, og det er heldigvis sådan et sjal, hvor man strikker, skal I få den rigtige side at se. Man strikker først den nederste del, og så skal man gentage mønstret, så man kan sige, min kommentar er jo egentlig færdig. Bortset lige fra, at når man strikker det anden gang, så kommer der pludselig faktisk nogle andre ting ind, hvor man så tænker, der var lige noget der. Men jeg håber virkelig, at jeg når at blive færdig med det, men ellers så er jeg... Der skal bruges 800 meter, og det skal der så ikke helt, fordi det er med kvaste, og dem har man faktisk, er der i hvert fald en af de andre tester, der har fået lov til ikke at tage med, så det satte sig også lidt på. Jeg får lov til, jeg er ikke så god til kvaster i sjaler. Og de er det samme metode, som er brugt i nogle andre opskrifter, så dem tænker jeg, at hun har fået gennemtestet, så det er måske ikke så vigtigt, at jeg går med dem. Men 800 meter, jeg bruger den her, som så igen ligger der, og jeg vil lige vise jer, hvad det er for en, så jeg trykker lige på pauseknappen igen. Sådan der, det går jo skide godt, og det er jo det, jeg kommer til lige om lidt, det der med at have mistet overblikket lidt. Men anyways, så skulle den her jo have første prioritet, og jeg synes faktisk, det bliver rigtig fint med alt det her drejet vrang. Jeg kan bare mærke, at jeg er ikke god til at strikke det. Jeg har en lidt lille pind, så man kan ikke sådan lige få det helt foldet ud. Men altså, der er mange forskellige sådan noget mønstersekvenser i. Mange af det her drejet rib, og så kommer der lidt snoningsting. Og så kommer der nogle vandrette masker, og lidt glat strik og lidt drejet rib igen. Så det ser faktisk rigtig fint ud. Jeg glæder mig til at få det færdigt. Jeg glæder mig til at få det foldet ud, så jeg rigtig kan se, hvor fint det er. Man skulle bruge 800 meter. Hun har lavet det sådan i opskriften, at man kan bruge 2 fed af et eller andet, eller noget lace og nogle forskellige ting. Men jeg gik ud på mit lager, fordi det er jo sjovt nok stadigvæk ret stort. Og fandt en anden fingering, eller ikke en anden, men en anden slags fingering, som er den her Puno. Den her hedder så Puno Vinikunka.
Det der Winnie-Kuka, det handler kun om farveserien. Punoen, at det den ligesom er. Og den er fra Pasquale, og den er bare super lækker. Det er en blanding af 70% bomuld og 30% alpaka. Og så er vi tilbage til med stikfaktoren. Jeg er jo faktisk egentlig ikke super begejstret for alpaka, fordi jeg synes egentlig tit, det stikker. Men den her, den stikker altså ikke. Så det bliver virkelig nice at kunne køre den rundt om halsen herinde, så længe det er jo faktisk begyndt at blive lidt koldt. Det garn jeg er meget, meget begejstret for, også faktisk til sommerbluser. Men nu bliver det til et sjal i den her. Den jeg har brugt her, jeg tror den hedder Rosenkvarts. Den har farve nummer 52. Og jeg synes egentlig, at det kan faktisk lige så meget som det håndfarve, synes jeg, fordi der er sådan et spil i den. Den er ikke så plain i farven, hvis man kan ane det lidt, for der er der selvfølgelig også lige en spot lige nede i en. Det kan måske også være en fordel. Men jeg synes i hvert fald, at den kan, når man kan se her, den har lidt spil i sig. Så jeg synes faktisk, det bliver rigtig, rigtig flot, og det bliver rigtig blødt, og det bliver rigtig lækker. Og så tænker jeg også alt andet lige, det måske er lidt billigere end at købe et eller andet håndfarvet, når jeg kører med den her. Jeg kan huske, hvad den står til. Det er ikke engang sikkert, det gør det. Koster den 74 kroner nøje? Jeg ved det faktisk ikke. Jeg kan ikke huske det. Men jeg har jo stadigvæk nogle i min webshop til nedsat pris. Både den her farve, men også nogle andre farver, hvis man tænker. Og så er der altså 4 nøgler, hvis man tænker, sådan en 2'er shawl kunne jeg også lige lave. Men det var jo så derfor, at jeg smed alt andet, hvad jeg havde for at gå i gang med det her. Og det var jo så et længerevarende projekt. Men det bliver lækkert, og det bliver godt. Opskriften har jeg her med alle mine kommentarer. Men noget af det er allerede kommenteret på, og så det er fint. Så det bliver rigtig godt. Den kan I godt glæde jer til, at den kommer ud. Den kommer lidt ærgerligt. Men som sagt, så gjorde det lidt ved min arm, så jeg har altså en gang imellem lige måtte strikke på noget andet. Og så skulle det jo være en strømpe, fordi det kræver ikke så meget, det er bare ret strik, så det får jeg ikke ondt nogen steder af. Og så skulle jeg prøve den der nye pind, som jo, den blev nok en favorit, tror jeg. Jeg endte ud med en lille spøgelsestrømpe, som skal være til min søn, der kan holde hans fusser varme. Det her deroppe i toppen, altså det er jo ikke, den skal lige dampe, så skal den nok grætte sig ud og blive lidt pænt. Men den er sgu da meget sød, ikke? Det er hende her, Stonelits. Hvis ikke I kender hende, hun har simpelthen lavet så mange fine sokker. Jeg tror, jeg har været der før, fordi det var også hende, der lavede de der drinksokker, jeg viste sidste gang. Men jeg har købt sådan en opskriftssæt, der hedder Spooky Sock Sets. Og der er de på, de der spøgelser der, som er gang i. Der er også et par andre sokker, som hedder Season of the Witch Socks. Nå, så de der... Nu skal vi se, de hedder så nok noget for sig selv, de der spøgelser. Ja, de hedder I Ain't Afraid of No Ghost Socks. Jeg kommer til at tænke på den der. Hvad den hed? Den der, de der er spøgelser. Den hedder måske bare spøgelsesjerne. Ghostbusters hed den. Den skulle lige ind der. Der er garanteret rigtig mange af jer, der sidder og siger, Ghostbusters, Marianne, kom i gang. Ja. Men det er i hvert fald det ene par, og så har jeg faktisk tænkt, de andre par vil jeg faktisk også gerne lave. De der Witch Socks, Season of the Witch Socks. Og der tænker jeg, at jeg skal bruge min rest fra sidste måned. Dem har jeg faktisk ikke fået vist, jeg låner strømmerne fra sidste måned. De er ikke hæftet nu, fordi igen, jeg skulle lige lave den der teststrik, så de skulle bare lige, de blev færdige, sådan, mens jeg har siddet i bilen og ventet og sådan noget en gang imellem, for der synes det var lidt besværligt at tage sådan en sjal med sådan en teststrik, så der har det altid lige en strømpe med. Det er min i oktober. Det er septemberstrømpe fra Lone. Lone striber. Jeg er sgu stadig med. Er det ikke impressive? Jeg synes faktisk, det er ret imponerende. Så hver måned indtil videre. Farven her, den hedder Spicy Moroccan Tagine. Og jeg ved godt, jeg sagde, at jeg ikke skulle købe flere striber, fordi jeg skulle strikke dem. Jeg har simpelthen så meget strømpegarn efterhånden. Jeg er så mange strømper, der også ligger for strikke resten af mit liv. Men så kom hun jo bare med de her efterårsfarver. Men jeg begrænsede mig. Jeg startede med at have, det ved jeg ikke, 12 nøgler liggende i kurven, men så begrænsede jeg mig til at faktisk ende ud kun med 2. Til gengæld så kan jeg jo godt lide lidt ekstra længde. Jeg har også en lang fod, og det samme hvis jeg skal strikke til dem i min familie. Men den er virkelig flot. Så jeg køber så 2 gange 50
i striberne, og så 20 gram i kontrasten. Så har jeg jo selvfølgelig noget tilbage i den. Men nu kan man jo se her, hvordan den ser ud. Og der er lige sådan et par 20 gram tilbage fra hvert nøgle. Faktisk der kom mere tilbage, end jeg havde regnet med. Så nu kigger vi. Den her sok, den her baggrund heroppe i toppen, og nede i fuskerne, og så selvfølgelig en stort heks. Og så den her til bunden. Den er meget. Så jeg gør sådan her. Så skal jeg lige prøve at se, om jeg kan, synes, jeg kan skjule lånekontrasten. Så kan man måske bedre fornemme, hvordan min bund så bliver. Det tænker jeg godt, man kan. Og så vil jeg prøve at lave sådan et par. Men altså, igen, hvad har vi i dag? 21. Der er 10 dage. Jeg har også de der spooky socks. Og så lige det der sjal, jeg jo sjovt nok har committet mig til at strikke. Så måske bliver det først næste år. Men pytski. Sættet er pakket. Det bliver Halloween igen. Alt er godt. Lånestriberne i september. Den er lækker. Det er en flot farve. Det synes jeg virkelig er. Og så kommer jeg jo til at købe 2 sager, selvom jeg har sagt, at jeg ikke skulle købe. Og nu strikker jeg en Halloween strømpe i den her måned. Nu skramler jeg lidt igen. Fordi jeg har prøvet at organisere en lille bitte smule, så derfor er jeg begyndt at lægge nogle ting i poser, så jeg ligesom ved, hvad der skal strikkes sammen. Og så kommer til at binde lidt for stramt noget på den her, kan jeg godt fornemme. Nå, men så kan jeg lige underholde med... jeg ved ikke lige... Vi har været mere på turen, det skal jeg nok fortælle mere om lidt, men nu røg vi lige i lånestriberne her. Her, så fik jeg åbnet for den. Her er min... det andet køb, jeg fik gjort. Og som sagt, så køber jeg jo altid 2, og det kan så være en fordel, så kan man jo rigtig se den, når den ikke ligger sammen med kontrasten. Så det her, det er så min, det bliver min novemberstrømpe. Og den hedder simpelthen Autumn Wipes. Det er jo faktisk ret smart. Og her er den med kontraststriben. Så det bliver min stribe i november først. Så den pakker jeg lige ned igen. Men det ser nu, jeg skal nok komme til det der med, hvorfor tingene er blevet lagt i poser og sådan noget. Men nu kan jeg så rode videre med den. Det var den. Sidste lånestribe i denne afgang. Hvad er der sket her? Og det er fordi, jeg har den med, når jeg er på tur, og så nogle gange, så må man jo lige smide det lige midt det hele. Jeg sad og strikkede op i lægen, og så kom lægen og kaldte mig ind, så må man jo stoppe der, hvor man er nødt til. Så strikker man jo ikke lige færdig. Og så har det lige fået vigtet sig lidt sammen, kan jeg se. Jeg er spændende, om jeg kan få det farvet, det rører i det hele. Sådan der fik jeg det lige. Trækker jeg det ned her og her, så ikke det smutter. Ja. Min Halloween, det er faktisk en farve fra sidste år. Den hedder, jeg købte et hav af nøgler sidste år, fordi jeg var bange for, at den ikke kom igen. Jeg tror, det er den, der hedder Spiders Venom. Men der har så set, at hun har lagt den op igen. Men jeg havde mange, strikket den også sidste år. Men den blev faktisk ikke færdig, så jeg tror bare, jeg piller den ene op, og så laver den her i stedet for. Så det her, det er min oktober-stribe. Spiders Venom. Det er ikke færdig endnu, men... se nu der, det var fordi, jeg ikke havde en saks med op til, og så skulle jeg skifte nøgle. Jeg håber, det er når at blive færdig. Det kommer lidt an på, hvor meget ventetid jeg har i bilen, og om jeg får lavet det der sjal færdigt på et eller andet tidspunkt. Så, men det er der, vi er på det, jeg lige strikker på lige nu. Og så skal jeg fortælle jer det her med at miste overblikket. Jeg var godt klar over, at jeg havde gang i mange projekter. Men jeg var ikke helt klar over, hvor meget jeg faktisk havde glemt, jeg havde gang i. Jeg har tømt en strikkekurv, som jeg har stående her på stuen, med igangværende projekter. Og jeg blev faktisk lidt overrasket over, hvor meget der egentlig lå nede i bunden af den. Jeg troede faktisk kun, der lå 2 ting, og det viste sig så, at der lå mere. Så nu skal der ske noget i det her. Jeg skal prøve at have mig et overblik. Jeg skal prøve at finde ud af, hvad jeg egentlig har gang i. Så derfor har jeg taget den strikkekurv med, som jeg så tænker, at vi kan kigge på, hvad der er gang i. Og så skal jeg kigge på, hvad der skal... Noget skal frogges, om noget skal gøres færdigt, eller hvad der skal ske med det, fordi der skal ske et eller andet. Så det tænker jeg, det får I simpelthen lov til at være med til i dag. Og vi skal jo stadigvæk forbi den sidste tur, jeg var på med Joy og dem. Men nu tager vi lige det her først, fordi så har jeg lige styr på mine ting. Jeg fandt nede i dybet
Jeg kunne faktisk godt huske den, da den dukkede op. Sidste år op mod jul lavede Pasquale en hed den Holiday Netalong, tror jeg, hvor man fik et stykke af en opskrift til et halsterklæde. Og se, hvor krøllet det blev at lægge dernede et helt år. Man fik en opskrift, sådan et stykke af opskriften. Det beklager jeg så en gang til, men egentlig så venter jeg lige på et opkald omkring søndens praktik, så jeg tror ikke lige gå den forbi. Så var det så en eller anden organisation, der blev nogle penge i stedet for. Det er typisk. Nede i bunden fandt jeg den her, som var en sammenstrik fra sidste års op mod jul. Jamen det er jo altså, ja, som ikke blev færdig. Men jeg tænker egentlig godt, at jeg vil have den færdig, fordi jeg synes faktisk, den er lækker, og den er blød, og den virker også til at blive meget flot, og nu kan jeg jo bare strikke den her hele opskriften. Den har strikket det her Sayama, også fra Pasquale, som er 50% virgin wool, 50, merino, og 50% står der lama, baby lama uld, det gør der. Den er også meget lækker, og den tror jeg faktisk også bliver ret fin. Og nu skal I så få lov at se det meget krøllede opskrift, fordi som sagt, så lå den jo nede i bunden. Den er blevet printet ud af flere omgange, fordi så fik man jo en del af det fra gang til gang. Men den ender med at blive sådan her, og den hedder simpelthen Mix It Up tørklæde. Og det er en af Pasquales egne opskrifter, så jeg kan ikke sådan lige henvise til en designer, men jeg skal nok prøve at se, om de kan finde den på Ravelry, og så lige lægge et link ned ind til den. Men den tænker jeg skal være færdig. Og jeg har så gjort det, fordi nu skal der altså få styr på det, at jeg har lavet mig en lille notebook, hvor jeg så har skrevet, ikke lavet notebooken, den har jeg bare fundet, har skrevet de ting ned, som jeg har gang i, og så herude kan de lige få en prioritet, og herude kan de få et hak eller et F for frogget, hvis det er der vi ender, fordi der er jeg simpelthen nødt til at have et overblik. Ikke så mærkeligt, at jeg aldrig bliver fast til at slå op til noget hele tiden. Det er jo helt skørt altså. Så, men den får lov at leve, og den lå nede i bunden. Så er der noget andet, ja, det lå næsten alt sammen nede i bunden, sådan føltes det i hvert fald. Så har jeg åbenbart på et tidspunkt tænkt, at jeg manglede nogle nye karklød, og det er faktisk ikke, eller ikke karklød, hvad hedder det, altså her i huset hedder de varmefætter. Det hedder det nok ikke rigtigt. Jeg ved, det er helt væk, hvad det hedder, men dem der man bruger, når man tager ting ud af ovnen. Det hedder en varmefætter herhjemme. Og det er ikke forkert, at jeg mangler sådan nogle, fordi jeg går tit og brokker mig over, de er ved at være lidt slidt af dem, jeg har, så jeg brænder mig samtidig, fordi de er lidt tynde. Så fandt jeg lige sådan nogle, og så tænkte jeg, det var da egentlig lidt pudsigt, fordi jeg har godt undret mig over, at der faktisk på mit lille kaffe-te-bord har ligget et nøgle hvid håndarbejdsgarn fra Langjern i meget lang tid, som jeg tænkte, jeg ved, hvorfor det ligger her, og hvad har jeg tænkt, jeg skulle bruge det til. Men det er så, fordi det er dukket op ned fra min kurv, de andre 3 nøgler. En helt plain, ikke ret mange digedar varmefætter. Nu ved jeg, hvad ordet til næste giveaway skal være. Det skal være det rigtige ord for en varmefætter. Ej, det er lidt tarveligt, fordi det er ikke sikkert, at man lige kan gætte, hvad det er, jeg mener med varmefætter. Men det lå også dernede, og det mangler jeg. Så den får også lov at leve, og skal blive lavet færdig. Så lå der den her, og den har jeg let efter. Jeg strikker strømper til en veninde, som, fordi hun har nogle lidt dårlige fødder, kun kan gå i hjemmestrik strømper. En blød merino strømpestrik. Og den anden makker, den ligger nede i en anden strikkur, ved jeg. Og jeg vidste, jeg havde den. Så jeg vidste, de var der. Jeg vidste bare ikke, hvor de var henne. En helt almindelig, lige ud af landevejen vanilla. Så den, der er faktisk, jeg er færdig med hælen, tror jeg. Det må jeg lige tælle op på, om der skal samles mere op. Men ellers så får den også lov at leve, fordi den skal jo bare lige laves færdig. Den makkeren ligger der. Så fandt jeg til gengæld den her, som jeg jo også lykkelig havde glemt alt om. På et eller andet tidspunkt, for meget lang tid siden, havde vi jo en ukrainsk ung mor boende. Og hun blev gravid, da hun tog tilbage til Ukraine. Og så tænkte jeg, at hun skulle have lidt varmt tøj, den her nye baby. Jeg kan afsløre, at den baby er... Jeg sidder faktisk og kommer i tvivl, om hun faktisk bliver 2 år nu her. Eller om hun kun bliver 1 år. Men den her er i hvert fald for lille. Og som udvikling er lige nu i DK,
så tvivler jeg på, at jeg kan finde en babymor, der hopper på den her. Men de ukrainske mødre kan godt lide farver. Så, der bliver frugget. Så væk med den. Det lå helt nede i bunden, det der. Så lå der også, den tager vi senere, fordi det handler lidt om, hvad vi skal strikke på i november. Så lå der den her, som jeg faktisk godt vidste, jeg havde, og som jeg egentlig også godt vidste, men jeg var faktisk ikke klar over, den der strikkegård, men altså, det er så vildt. Jeg kan slet ikke beskrive, hvordan det er kaos i det her strik lige for tiden. Men det får vi gjort styr på nu. Jeg er ved at lave en sweater, som jeg var i gang med, da jeg kastede alt for at lave, sjal. Jeg skal lige vende den rigtigt til. Det er et design, jeg satser på kommer ud her, som jeg havde satset på kommer ud, men det gør det så ikke. Så skete der lige noget op ved ærmet, som gjorde, at ærmet var blevet lidt for stramt, til trods for, at jeg faktisk havde lavet nogle vendepinde, så tror jeg, det var jeg tror simpelthen, jeg kom til at tage ind for hurtigt, men det er jo samtidig det, der sker, når man sidder med et eller andet og tænker, så skal det være sådan og sådan. Jeg er ikke sådan en, når jeg designer noget, så er jeg ikke sådan en, der tegner og måler og sådan noget. Jeg tænker bare i mit hoved, det her det kunne se flot ud, jeg strikker det, og så skriver jeg ned undervejs, hvad jeg gør. Og så håber jeg, at jeg kan huske, hvad der skete inde i hovedet på mig, og huske min kravetær, når jeg når lidt længere dernede af. Men i hvert fald, den er super, super lækker blød og lækker varm, og det er meningen, den skal... det var meningen, at jeg skulle bruge den her i oktober og november til at holde mig varm ude på fodboldbanen, når jeg skulle se Sønderjyske spille fodbold. Men nu må vi se, hvor langt jeg når. Den er på pinde 5,5. 6 stykker. Så jeg tænker alligevel, det går rimelig hurtigt, når jeg først kaster lidt kærlighed på den igen. Det er bare lavet i sådan noget, hvad hedder det der rib der? Det ved jeg sgu ikke, hvad det hedder. Men sådan løfte en, strik en rib ting. Og så op fra ned og en ragland. Men den håber den kan nå at komme til test inden jul. Og den er strikket i Carpe Diem. Også fra Langjørns. Det er godt nok Langjørns og Pasquale i den her lige for tiden. Det er 70% merino og 30% alpaca. Så jeg er også lidt spændt på, om jeg måske synes, den er... Men umiddelbart tænker jeg ikke, den stikker. Men jeg er jo virkelig stiksart. Så, men den skal helt klart være færdig, fordi selvom den ikke bliver til en opskrift, selvom den kun bliver til mig, så er den lækker, og jeg glæder mig til at have den på. Og den bliver dejlig varm, og det bliver sådan en rigtig udspiller. Men jeg håber, I kan se det. Jeg tror det ser sgu da sjovt ud, det der. Den har lige ligget i en eller anden fold. Så, jeg håber, I kan se den, og jeg håber, I tænker, den ser godt ud, Marianne, den synes jeg, du skal lave til en opskrift. Skriv gerne, ja tak til opskrift, eller der gammel Marianne, den gider vi ikke. Nej, du behøver ikke skrive det sådan, vel du bare skrive. Den behøver du ikke lave opskrift på. Eller skriv, ja, smid gerne en opskrift på den. Den er fin. Men den får i hvert fald lov at overleve, fordi jeg synes, den er flot. Så jeg vil gerne gå med den. Så er det kun et spørgsmål, om der er andre, der også gerne vil gå med den. Nu smider jeg lige de der strømper, hvor jeg også havde vist. Jo, så endnu et forlisprojekt. En varm trøje skal der til, når man skal ud stå på fodboldbanen. Så jeg skulle have en, der var varmere endnu, og det er jeg så faktisk lidt i tvivl om, den egentlig bliver. Men det var egentlig min oprindelige tanke, at jeg skulle have den der sweater, jeg lige har vist det på her i oktober, og så skulle jeg have den her krave på i november. 2 tråde alpaca er, jeg har ikke lige taget nøglen op, men der er jo så lidt, så man kan ikke se den. Men i hvert fald på min to-do-liste står en marble sweater. Og den skal være helt sort. Og det ved jeg ikke, om det er lidt optimistisk, fordi jeg ser sgu ikke så godt mere. Men altså, den er jo på, hvad? Er det pind 10? 9 og 10, ikke? Så den tænker jeg egentlig også bliver... Nu skramler jeg igen, måske. Den tænker jeg også bliver færdig her, mens det er den her vinter. Så den får i hvert fald lov at ligge over i. Vi strikker på det. Bunken. Ja. Hvad så mere? Ny indkøb. Det tager vi senere. Så er der tilbage til strikkekoen. Fordi nu er det snart november, og så skal vi jo strikke tæpper sammen med A Lonely Sock Lady og hvem er det nu, de andre er? Kan vi huske det?
Ingen nævnt, ingen glemt. Det er ikke, som man plejer at sige. Det er så ikke lige den, jeg kører på i år. Vi laver lige noget andet her. Strik tæpper med os. Selvfølgelig. Charlotte Hårslev og The Playful Netter, det er klart. Det burde jeg ikke kunne huske. De 3 laver strik tæpper med os i vinter. Og ja, det skal der også være med til. Jeg skal da være med til det hele. Så nede i bunken fandt jeg også et tæppe, som er... Her er opskriften. Et tæppe af... Hvad hedder han? Der står ikke navn på designeren på forsiden. Jeg synes, han hedder Jared Flood. Kan det passe? Hvorfor gør man ikke reklame for sig selv? Skriver, at man har lavet en opskrift. Det er simpelthen fordi, at det er brugt til Brooklyn Tweed. Det er åbenbart et firma. Nå. Nevermind. Tæppet hedder Umar. Og der er opskrift i 3 forskellige udgaver. Der er den her meget chunky version, hvor der er de her store nogle, så der er en baby udgave, og så er der den her mellemudgave, som jeg har gang i. Og det her var faktisk et tæppe, Emma skulle have haft med på efterskole, hvor hun tog afsted i august sidste år. Men som I jo ved, så blev jeg lagt pænt hårdt ned af den der meniere, der er ret tidligt efter det, så jeg har ikke fået strikket ret meget. Og så kom den lidt ned i gennemkrogen, fordi så var det ikke så koldt mere, og så betød det ikke så meget. Men jeg vil egentlig gerne have den færdig. Hun har jo da også et værelse herhjemme, hun kan bruge et tæt på, så jeg tænker da, det går. Det er også lidt svært at folde sådan et ud, fordi man jo ikke har så lang en pind, har jeg ikke. Det bliver sådan en rigtig langt, stort vamsetæppe. Men der er sådan det er sådan et fint mønster her. Kommer lige lidt der, så kan man bedre se farven. Altså, jeg er jo ikke nået ret langt. Det er jo det forbandede ved tæpper, det tager jeg jo en evighed. Men det er også strikket i det her Sayama, som jo er et vildt lækkert garn. Dut. Sayama. Vil I have en farve på? Den hedder 309. Ja, det bliver bare lækkert, så det skal jo bare være færdigt. Så det skal jeg strikke på, når vi når november, hvor vi skal strikke tæpper sammen med Alone Sock Lady, Playful Netter og Charlotte Hårslev. Så skal jeg også strikke tæpper. Så skal jeg strikke på det der tæppe. Det var, hvad der var nede i den der strikkekog. Der kan faktisk være ret meget dernede, og noget af det havde jeg jo fuldstændig glemt alt om. Men nu fik jeg ryddet den ene strikkekog op, og fik så bare konstateret, at jeg har en masse projekter, jeg så skal have gjort færdigt. Men så har jeg da trods alt et overblik over det. De er skrevet ned. Og speaking of tæpper, så der er mange tæpper, jeg gerne vil strikke. Der er et, jeg er gået i gang med, og det er sådan et totalt restetæppe, som bare er fingering, hvad jeg måtte finde, 2 tråde holdt sammen, I-cord i bunden, I-cord i siderne, og I-cord til toppen, når jeg når derop. Det var egentlig tanken, at det bare skulle være sådan et, min søn kunne have på i bilen om morgenen, fordi han fryser helt meget. Men altså, igen, jeg ved ikke, jeg er bare så meget tidsoptimist. Det tager jo lang tid at strikke et tæppe, altså på pind 3,5. Det bliver man jo ikke færdig med sådan lige forløbig. Men altså, så har vi det til andre bilture, eller til en sofa et eller andet sted. Det skal nok få benene på. Men jeg har nede i posen her samlet en hel masse rester. Det her det er noget cool. Men ellers så er min tanke, at det er en grå baggrund. De er ikke helt ens, men det synes jeg måske ikke gør så meget. Altså, det bliver det, jeg sådan kan finde af rester. Og den ene tråd hele vejen igennem skal være den lysegrå der, og så kommer der rester på. Der er noget af det, der bare er noget strømpegarn, jeg simpelthen ikke engang kan huske, hvor kommer fra. Og noget af strømpegarn ved jeg godt, hvad er. Og ja, så det er bare en god blandet landhandel hernede i, som så bare bliver strikket ind, og så er der bare tæppe på et eller andet tidspunkt, når det er færdigt. Men hovedsageligt strømpegarn, men andet fingering, som der dukker op i gemmerne, kan også bruges. Så det er de 2 tæpper, jeg har i gang i, og som jeg tænker, jeg skal strikke på i november, men jeg tror altså også, jeg skal slå op til nogle andre. Jeg er faktisk ret begejstret for den der Zigzag Zen blanket. Synes jeg er virkelig flot. Der er mange flotte tæpper, og jeg skal nok falde i et eller andet hul. Og når jeg ser, hvad alle andre slår op til, så skal jeg nok tænke, der skal jeg også strikke, der slår jeg lige op til den. Altså det er jo det, jeg lider virkelig af opslagssyge, altså i den grad, det er jo, som sagt, det her det var kun 1 kog, og hvis jeg har set sidste afsnit, så ved jeg jo også, hvor meget jeg havde i gang i det her. Men nu er noget, der bliver frogget, noget bliver måske færdigt, you never know. Det var
strikkeriet, så har jeg jo, jeg har været på mere indkøb, selvfølgelig har jeg det. Jeg har den her pakke her. Den er faktisk ikke sikker på, at jeg... Hvad lagde jeg lige opskriften til det henne? Nå, det ligger herovre. Igen et Halloween-projekt, men altså, hvem ved, om jeg når det. Men prøv lige at se de her. Er de ikke søde? Jeg synes, de er søde. Hvis jeg når det, så har jeg købt sådan en pose blandet landhandlet af noget bomuldsgarn, Quattro, også for lange jerns, så man ser, om jeg når at strikke sådan 3 hekse her. Det vil sidenvis. Igen, det bliver Halloween igen. Alt er godt. Jeg har selvfølgelig også købt noget ekstra sokkegarn. Det er klart, ikke også? Det kan man ikke lade være med, når man er mig. Hey, der er noget, der er færdigt. Jeg kan ikke huske, om de også var færdige sidste gang. Men jeg vil lige vise dem, fordi i oktober, i anledning af oktober, jeg har jo lavet den her vadehavssokker, som er en sokke, der bliver strikket. En sokke, en sok eller et par sokker, vel hvad du vil sige, Marianne, i Alpaca Socks 6-trådet. Jeg har ikke lige taget et nøgle med op, men det bliver sådan en dejlig tyk vamsesok, og så er der sådan et lille mønster på. Og så vil jeg tror faktisk, jeg viste jer den sidste gang, men ellers er de her, den hedder vadehavssokker. Og så hvis man køber mindst et nøgle af den her Alpaca Socks 6-trådet garn i oktober, så får man opskriften med gratis. Hvis man vil have det, så skriver man bare, jeg vil godt lige bære min opskrift, så får man den med. Så derfor vil jeg faktisk lige vise jer dem. Det er jo tykke strømper. Så har jeg købt, se det har jeg også pakket ned, fordi så vil jeg se, hvor det var henne. Jeg skulle prøve, der var 2 ting jeg ikke har prøvet. Jeg har ikke prøvet det der Mystery Yarn Club, og jeg har ikke prøvet Unik Garn. Bingo. Jeg kunne lige slå 2 fluer med et smæk, fordi i september, som jo var min fødselsdag, der havde hun jo noget med noget månesten, noget med noget sten, noget med noget folk, der var født i. Jeg kan ikke huske det. Det er også sådan. Men i hvert fald den her Mystery Yarn Club, den er jo lavet på noget stenhejs, som jo var så passende lige da jeg havde fødselsdag. Den hedder Safir. Mystery Yarn Club september 2025. Jeg har aldrig prøvet Unik Garn, jeg har aldrig prøvet det der Mystery Yarn Club, så det skulle prøves. Så jeg købte i september Mystery Yarn Club, den her fine blå farve med en god kontrast. Så det tænker jeg på et tidspunkt. Måske bliver det til en strømpe, måske gør det ikke, måske bliver det til noget andet, måske bliver det bare agegarn i meget lang tid, man ved det ikke. Så har vi været på mere tur. Vi var torsdag i efterårsferien, der tog vi så ud til Wool Collective oppe i Værløse, og Louise Harden strikker design. Det hedder Ledøje, jeg tror det er en del af Smørum. Så var vi på tur, der havde vi Nana med. Vi var oppe i Wool Collective. Jeg er svært begejstret. Det går, man ikke kan se lige nu, men det var virkelig, altså det var bare en super fin butik. Masser af sådan nogle små sofahjørner, hvor man kan sidde og strikke. Man kan købe kaffe og te. Og Pepsi Max, ikke at forglemme. Og teen var perks, så jeg kunne få min cool herbal te. Og der var faktisk også White Temple, som er mine 2 favoritteer lige for tiden. Sidespring, det var bare, altså, det, for mig var det jo bare prikken over i, at det var det samme som det, jeg vælger at drikke derhjemme, når jeg synes, jeg vil have noget lækkert og noget godt. Og så var det jo bare en mega flot butik, der var indbydende, og det var lyst, og det var lækkert, og der var bare masser af plads, samtidig med, at der bare var masser af garner. Så alt var godt. Jeg tror, vi endte med at være der 2 timer, måske lidt mere, fordi så skulle vi lige have en kop te. Og det gode ved det er jo lige noget for sådan en som mig, at jeg kan gå ind, kigge på det hele, blive fuldstændig overvældet og tænke, må have, ikke? Så kan jeg lige sætte mig ned, så strikke lidt og få min kop te, og så kan jeg lige gå en runde igen, og så kan jeg lige summe lidt mere og tænke, hvad kan jeg egentlig bruge det her til, og hvad vil jeg gerne bruge det til, og sådan noget. Og der var virkelig meget flot, og jeg var så klar til at købe en hel masse, men igen, som jeg ved, så har jeg stadigvæk et kæmpe lager fra butikken, som jeg håber, der er nogen flere, der gider købe noget af, og har jo et rigtig meget garn. Så jeg begrænsede mig til, skal jeg lige se det sjove det hele, det var faktisk, jeg har vildt op siden vi var på Fiberfolk, fordi der var noget, jeg så, men jeg var simpelthen nødt til at gå for Fiberfolk. Jeg kunne ikke mere, det har jeg også snakket om tidligere.
Så der var nogle steder, jeg ville have været hen, og noget, jeg ville have købt. Og noget af det, Wool Collective havde, det var, at de havde sådan et sock mini-sæt med 10 farver fade i. Og den, jeg havde forelsket mig i, var faktisk den, der hed Fall Edition, tror jeg, den hedder. Fall Vibes. Jeg kan ikke huske det. Men jeg endte så hjem med den her i stedet for. Så, og den er rigtig, rigtig flot. Men jeg fik jo stadig ikke den anden, så jeg tror måske, jeg er nødt til at køre op igen og købe den alligevel, for det var faktisk den, jeg har gået og tænkt over i så lang tid. Men den her er jo også virkelig, virkelig flot. Der er 20 gram i hver af de her, så det kan give mange sokker, men det kan også give noget andet. Det kan give noget sjæl, det kan give mange ting. Men i hvert fald, så er den bare flot og lækker, så den købte jeg. Men så købte jeg også, og det her er der en plan med. Jeg købte, nu skal vi nok have vendt om, fordi de minder faktisk meget om hinanden, og så glemte lyset lidt. Sådan her måske, kan man lige se det. Det hedder Bask Minis. Og Bask står for sammensætning af garnet. Det er 70% baby alpaca BA, og 20, hvad står der her? 20% silke, det er S'et, og 10% cashmere. Så derfor hedder det Bask. Det fås også som fede og som alt muligt. Det er faktisk virkelig lækker garn. Og det er noget, som de selv farver op. Jeg har købt 2 ens poser, fordi min tanke er, at jeg vil lave et sjal, som fader lidt. Men jeg synes godt, at faden må være lidt mindre, så det behøver ikke at være 10 farver. Man kan godt nøjes med de her 5 farver. Så tanken er jo så selvfølgelig, at jeg tager først den ene farve, strikker begge nøgler, og så dernede af. Og det glæder jeg mig lidt til. Jeg har en idé inde i hovedet. Det kan være, det bliver den idé. Det kan være, det bliver noget andet idé. Det ved man ikke. Men det købte jeg. Så det var jo ikke, fordi jeg købte så meget derop. Men igen, jeg kan godt få... Jeg vil ikke sige dårlig samvittighed, men jeg kan godt få sådan lidt... Når jeg står et sted og ser noget garn, og så tænker jeg, ej, det gad jeg faktisk rigtig godt lave en bluse i det her. Og så ved jeg bare, at jeg hjemme i mit eget lager i webshoppen, butikken, har noget, jeg kan bruge, som kan det samme strikkefasthedsmæssigt, og jeg ved, at jeg kan finde noget, der også er en farve, jeg godt kan lide. Så kan jeg godt nogle gange tænke, at så skal jeg måske lige stå og bruge 1.000-1.500 kroner på en bluse igen. Og det er ikke, fordi jeg vil hjertens gerne betale for god kvalitet, men når jeg ligesom kan mærke, at jeg faktisk har noget tilsvarende derhjemme, så kan jeg nogle gange godt få lidt svært ved at synes, at jeg kan få svært ved at retfærdiggøre over for mig selv og vores fælles økonomi, hvis jeg går ud og køber ekstremt meget garn. Men så lidt lækkeri af hist og pist og lidt af det håndfarvede, det som jeg ikke har noget af selv, det synes jeg bedre, jeg kan forsvare. Det går, det er bare mig, men sådan er det. Så, men det købte jeg i hvert fald deroppe. Og så er det jo ikke helt rigtigt, det der med, at jeg ikke køber noget, fordi jeg har også købt en masse strømpegarn, fordi der er sådan noget strømpegarn, jeg ikke har noget af. Det var ikke noget, jeg købte op ved Wool Collective, men som jeg bare har købt sådan ellers, men det skal jeg vente med at vise jer til, jeg strikker af det, fordi det er sådan noget, jeg bare har købt ved Langjørns, så det kan jo. Det venter vi lige med, til jeg får det brugt. Wool Collective, helt klart et besøg værd, altså der skal I virkelig top. Så kørte vi ned til Louise Harden Design. Det, der er det fede ved hendes butik, det er, at hun har rigtig mange ting, som jeg ikke sådan lige finder alle mulige andre steder. Altså, der er noget sjov garn, og der er nogle virkelig lækre kvaliteter. Og så har hun, og det kan jeg heller ikke udtale ordentligt, jeg holdt ult. Ja, jeg skal have noget ultgarn. Som, det er jo virkelig, virkelig flot. Og nogle af deres farver, jeg elsker dem, men jeg kan simpelthen ikke holde ud at gå med uld. Så jeg nøjes med at kigge på det, og jeg bliver meget begejstret og tænker, at hvis man er til uld, så skal man helt klart køre op og kigge på det der, fordi farverne af det hele, det er virkelig, virkelig smukt. Og hun havde bare alle mulige sjove ting. Hun har meget det der Itogarn, som også er ret lækkert. Og så har hun også nogle sjove ting, som bare ikke ser alle steder. Der er mange sådan nogle små, sådan lidt lækre specialiteter, hvor man sådan kan tænke, at det er sgu egentlig meget sejt, og det havde man måske ikke lige tænkt på sådan selv at bruge sådan noget. Så der var faktisk rigtig mange fede ting. Jeg købte ikke noget. Jo, et målebånd til 18 kroner. Det var vist, hvad det var. Men det var ikke fordi, der var noget galt med udvalget overhovedet. Der var mange rigtig fede ting. Men igen, så var jeg lidt tilbage til den der, jeg bør altså lige få brugt noget af alt det. Og det er ikke fordi, jeg har hverken garnstop eller noget, og jeg er all in for at gå ud og støtte de der butikker, garnbutikker, fordi jeg vil gerne beholde dem.
Jeg vil også gerne gå ud om 5 år. Så jeg er helt på det der med, lad os købe ud i garnbutikkerne. Absolut. Men der var bare ikke noget, hvor jeg sådan lige tænkte, det her, det er jeg simpelthen nødt til at lige have med hjem i dag. Jeg skal helt klart op forbi igen. Mega sød, Louise, og mega hyggeligt, og det ligger bare så idyllisk. Så igen, der skal jeg da også op igen. Jeg skal da alle 3 steder hen igen, fordi der var altså både Amrit og Wood Collective og Louise Harden, fordi det var sgu godt. Det var nogle gode dage. Jeg synes også, at jeg fortjente det. Jeg sendte jo resten af familien på ferie. De der fik afsted til Cypern om lørdag efterårsferien. Jeg var syg, så jeg måtte blive hjemme. Og da jeg onsdag sådan var ved at være på toppen igen, der synes jeg godt nok, det var lidt en bed. Ej, tirsdag var også okay, men det var ikke sådan helt god endnu. Men onsdag vågnede jeg, havde det fremragende, og følte mig lidt snydt over, at de andre så havde på Cypern. Men så var det godt. Jeg har et par søde storesøstre, der sendte guf til mig, med en til en cookie, den anden sendte chokolade. Det var jo altid godt, så jeg havde lidt til min strik. Og så har jeg jo lavet det her garnpindevenner, og jeg er meget begejstret for min garnpindeven, vil jeg sige. Den ene af dem, jeg har 2. Den ene, hun sendte også til mig, vi er tilbage til teen, hun sendte lige præcis Perks, Cool Herbal og White Temple. Det var fandme godt ramt. Virkelig godt ramt. Jeg kan ikke huske, om jeg har sagt det. Jeg tror måske bare, jeg har sagt, at jeg er til hvid og grønt te, urte te. Men jeg tror ikke, jeg har sagt, hvad jeg sådan var til. Så det var virkelig godt ramt. Og en lille lækker håndcreme og noget garn. Og da jeg åbnede hendes, så fik jeg sgu sådan en halvt dårlig samvittighed over, jeg havde sendt til hende. Det synes jeg pludselig var lidt fesen. Men det kan jeg så lige lave om på til næste gang. Det skal ikke være en konkurrence på nogen måde, men jeg synes sgu, hun gjorde det godt. Der er noget hedeuld. Sådan en her. Kender det ikke? Og den er svær. Der farven er lidt bedre, fordi den er sådan lidt grøn, armegrøn på en eller anden måde. Det her, det så nærmest sådan lidt klatbrunt ud. Det er en flot farve, det er det altså. Jeg kender det ikke. Uldgarn, blandet af First Cut lammeuld fra Gotlander og en hel masse. Det er opdrettet på den midtjyske hede af Stina Brandhøj. Det er lige for man skal have læsbriller på. Og så er der noget angora, som er opdrettet og håndklippet af en Karin Hørkilde. Og så det er spundet på Fyn af Hjelholts uldspænderi. Det var meget sjovt, vi lige har siddet og snakket om. Men det er sjovt, fordi den her synes jeg ikke sådan... det ved jeg ikke. Måske hvis jeg skulle have den på en varm hals, det kan godt være. Men i hvert fald så er det en ret fed farve. Den hedder Gråbynke plus fe. Og så står der en masse teknisk. Det er nok, hvis man skal have flere af dem. Nå, men der kan man bare se. Okay, hedeuld lux. Så har jeg også prøvet det lige om lidt. Så skal jeg se, hvad jeg skal lave. Nogen, der har et tip til det. Der er 400 meter. Pinden er en 3-4 stykker. 400 meter. 3-4 stykker af pind. Det behøver ikke at være flere af Mette Hvidtveds strik med et fed. Ikke at der er noget galt med dem, men jeg har gang i mange af dem, så hvis der er nogen, der havde noget andet måske, så sig lige til. Det må godt være sjaler og små tørklæder og sådan noget, men et eller andet inspiration til 400 meter på pind 3-4 stykker, så smid gerne en kommentar, så kan det være, at jeg lige kan blive inspireret til, hvad jeg skulle lave med den her. Og så havde hun også, og det var der min dårlige samvittighed kom lidt op i mig, fordi hun skriver faktisk til mig, at nu hvor jeg jo havde sagt, at jeg skulle stoppe med at købe flere striber, det synes hun var lidt synd, så hun har sendt en stribe til mig. Men der havde jeg jo lige købt 2 alligevel, selvom jeg havde sagt, at jeg ikke skulle. Men det var bare, altså det er jo også bare fuldstændig spot on at sende sådan en stribe her til mig, og se lige farven. Okay? Den hedder Underwater Gold Mine. Den er sgu også flot. Så den glæder jeg mig også til at få strikket strømper ind. Så det var min garnpindeven. Så det synes jeg er et hit, jeg har fundet på det der garnpindevenner der. Jeg synes i hvert fald, det var mega lækkert at åbne sådan en pakke. Og jeg har som sagt også sendt en afsted til hende. Så har jeg så 2 pindevenner. Den anden har jeg lige fået skulket lidt endnu, men det kan jeg heldigvis nå endnu. Så det var, hvad jeg havde fået ud af min garnpindeven. Nu har jeg også holdt palaver med masser af afbrydelser og har vist, hvad jeg har fået ryddet op i. Strikkekurve nummer 1 prøver vi at skabe et overblik over nu. Det har vi gjort her sammen. Det er skrevet ned. Så jeg har godt nok også skrevet alt det ned. Jeg kan huske, jeg havde gang i andre ting. Men anyways, så må vi se, hvor meget af det her, der efterhånden når at blive færdigt. Så er der de her giveaways. Der var de her 2 muse her, hvor i sidste gang jeg postede. Der kommer et billede ind af vinderen.
eller andet sted. Som sagt, min søn, der plejer at redigere, så han får det sat ind et eller andet sted. Så tillykke til dig. Og så er der jo den her over, som har spøgt rigtig længe. Så nu kommer den afsted igen. Det er et strikkekit til... hvis jeg kommer helt tilbage, kan man næsten se det her. Et sjal, som Rasende Kreativ har lavet, som hedder Møs til Marianne, for at det ikke skal være løgn. Det her det er et protomodel i min. Den får man ikke, den går jeg med. Men farverne, man får, er dem her. Så det bliver et petrolfarvet, og så med sådan noget, altså striberne ind i. Det er den her, ikke? Så den gule bliver så den petrolfarvede, og så bliver det så det her stribeforløb indeni. Og det er strikket i den her Elastico, den bruger man 4 nøgler af, og en Gometolocolina, den bruger man 1 nøgle af. Så dem her får man med, hvis man vinder. Og et strikkepensetui fra Redesign. Som sagt, så er det jo en gammel præmie, som nu skal forhåbentlig skal skibes afsted nu. Så det må vi se på. Det er faktisk en, jeg har udløbet sammen med Sara tilbage i lang tid siden, så det er meget lang tid siden, og der er aldrig dukket en vinder op på den. Så nu prøver vi igen. Det man skal skrive, det er varmefætter. Så hvis du skriver en kommentar, hvor du på en eller anden måde får skrevet varmefedt, eller bare skriver varmefedt, eller bare skriver det bagefter, eller foran, eller det vil være lidt svært at fedte ind i en sætning, så trækker jeg en vinder af den næste gang. Og så kan vi forhåbentlig få det sæt skibet afsted også, fordi det har der godt nok hængt lidt længe efterhånden. Det var ordene fra mig i dag. Fedt, og du så med, og tak for det. Abonner endelig, så du får besked næste gang, der kommer noget nyt. Jeg får ikke sendt så tit, men det er jo fordi, at mit helbred driller lidt meget, så der er mange ting, der skal passe sammen. Sol, vind og vand og måne og alt muligt andet skal stå snorlige, før at det kan lade sig gøre. Så, men fedt, du så tjekker ind, når jeg en gang imellem kommer op her. Det er mega hyggeligt og mega sjovt at se nogen pludselig ude i den virkelige verden, der også følger med. Og skriv endelig en kommentar, det er også hyggeligt at vide, at folk rent faktisk har set det og kan pitche lidt ind på, hvad der er foregået. Det er også super, super sjovt. Så bliv endelig med det. Og så vil jeg bare sige tak for i dag. Tak fordi du så med, og vi ses næste gang.